Nu skal du lære at sætte komma. Det første komma er det grammatiske komma, hvor du skal sætte udsagnsled og grundled. Det første udsagnsled, det finder du ved at spørge med jeg. Jeg er, så laver du en bolle, og jeg køber. Grundledet finder du ved at spørge ved hvem. Hvem er, det er manden, og hvem køber, det gør han. Nu er der 2 gange udsagnsled og grundled, så skal der være et komma imellem. Manden er glad for at spise kage, komma, som han køber hos bageren. Det næste komma, du skal lære, er, at der skal komma foran, hvis som og der kan byttes om. Vi starter igen med at finde udsangsledet ved at spørge med jeg. Jeg var, og jeg boede. Herefter finder du grundledet ved at spørge efter hvem. Hvem var? Det var der. Eller hvad var? Det var der. Og hvem boede? Det gjorde som. Så skal der et komma foran som, fordi der lige så godt kunne stå, der var engang en mand, der boede i en skov. Så som og der kan byttes om, altså skal der komma foran. Det næste komma, vi skal lære, det er, at der altid er komma foran at, med mindre at der følger en navnemåde efter at. Det vil sige, sætningen, hun er glad for, at de er kærester, skal der være komma imellem for og at. Her. Hun er glad for, komma, at de er kærester. Der skal altid være komma foran men, så vi behøver ikke at sætte kryds og bolle for at kunne lave den næste. De er trætte, komma, men har det sjovt. Vi har også det, der hedder opremsningskomma. Det vil sige, når vi nævner en masse ting efter hinanden, så i stedet for at bruge og, så sætter vi bare et komma. De købte mælk, komma, smør, komma, sukker og æg. Det sidste komma, vi skal lære i dag, det er komma ved indskudte sætninger. En indskudt sætning er en sætning, som vi egentlig kan tage ud, og så har vi stadig meningen af sætningen. Det kunne fx være pigen, som havde en rød kjole på, stod i døren. Det vigtigste er, at pigen stod i døren, så det, hun havde en rød kjole på, er bare ekstra information, vi godt kan tage ud af sætningen. Det betyder, at vi skal have komma rundt om den indskudte sætning. Så sætningen her vil være pigen, komma, som havde en rød kjole på, komma, stod i døren. Det var alle de forskellige kommaregler, vi skal lære denne gang.